sammen, der har man her, og i dag vil jeg gerne præsentere for min computer. Det er en Asus X52J serie. Jeg kan ikke lige huske, hvad den hedder helt præcist, men I kan se i beskrivelsen af her, videoen her, hvor I kan se den lidt mere detaljer. Den har Windows 7, og den kan nemlig godt spille computerspil, altså den kan ikke spille WoW eller sådan noget i høj opløsning. Men den har Intel i-core, eller Core i3, som er en ny generation af Intel-processorer, som kan faktisk køre rigtig godt, synes jeg. Altså selvom det er en i3, og den har kun 2,4 GHz, så kan den stadig godt køre nogle gode spil, og den kan stadig godt køre de gratis spil, f.eks. Team Fortress og hvad hedder, alle de der online-spil og sådan noget der, så det kan ikke køre WoW. Jeg har ikke prøvet det, men jeg tror heller ikke, det kan køre WoW, fordi at den kræver lidt mere større processor. Men igen, det er en Asus, og den har en ATI, den har grafikkort, jeg tror den har kun 500 MB der omkring. Og nu skal vi se, den har 4 GB med hukommelse, og ja, og så er der ikke mere i det, altså den er faktisk en god computer, og det er en computer, som kan bruges til skolearbejde, i hvert fald i mit tilfælde. Og det er en god computer, altså den er hurtig nok, og, men lad mig lige vise jer, hvad der er i den her computer, inden jeg ligesom fortæller, hvad jeg synes om den helt generelt. Den her, det er noget tid siden, jeg har købt den her, så derfor kan den godt se lidt kløntet ud, men da jeg købte den her, så den nogenlunde sådan her ud, hvor at der var, det her var ikke med, det var fordi jeg trykkede for mange gange på den, så det kom sådan nogle små huller i den. Men man kan se, der er lidt plastik her, og så er der plastik her, hvor der viser faktisk tre forskellige ting. Altså man kan gå op og ned med den, og så kan man gå og scroll på den måde der, og så kan man trykke tre gange på den, hvis nu man gerne vil højreklikke på lidt andet. Og så kan man se forskellige ting her med Windows 7 og så videre, og så er der de forskellige knapper her. Så den har også numlock knapperne også på dem. Og så kan man så se, at det er en skærm sådan her, og det er en 15 tommer skærm det her. Og bagsiden, der er der ikke så meget at gå efter, det er bare en lille cover her. Og så her på siden der er en DVD-afspiller her, og så kan den også brænde på den der. Og der er det mine almindelige ting, SDI-kortet og den hedder USB og sådan noget der. Og så er der også strømstikken der. Og så kan man se herovre, det er bare et hul der. Jeg kan ikke lige se, hvad det er helt præcist. Men der er HDMI og VGA og nogle andre USB-stik, og så er der høretelefonerne og så mikrofonen til den. Så der er ikke så meget, og jeg lagde også faktisk mærke til, at der ikke er en Bluetooth i den. Det var virkelig, virkelig en bummer, det der. Altså, jeg tror faktisk, den havde en Bluetooth, alle de nye computere. Men den her, den har ikke en Bluetooth. Hver gang I skal købe en ny computer, så husk at tjekke den for Bluetooth, fordi at åbenbart så er det ikke alle nye computere, der har sådan en her. Men nu har jeg fortalt omkring det ydre, så lad mig fortælle omkring, hvordan det ser ud indenfra. Asus-computeren her, den har nogle præinstallerede programmer i sig. Det kan man gå her og så se på Asus, den her, og der er nogle rigtig mange lavet programmer her, og jeg ved ikke, hvad de fleste af de her ting gør, men de to vigtigste ting, som jeg virkelig godt kunne lide, det er for eksempel det er den her, eller ikke kort kunne lide, men det man behøver faktisk, det er en liveframe her, som er en webcam, som man kan manipulere med de forskellige ting på webcam, og så kan man optage sig selv og tage billeder med webcamen. Og det her, det er så AI Recovery Burner, som er det program, som laver en backup af hele sin computer. Den her program, det er også indbygget i selve computeren, så hvis nu er ens computer, den bare fuldstændig går i stykker, så kan man indbygget på selve computeren lave en recovery, altså geninstallere selve computeren. Men det er så en anden ulempe, så ved det er, at hvis nu computeren fuldstændig går i stå, og man kan slet ikke bruge den til noget som helst, altså man ikke kan komme ind på Windows for eksempel, så er man nødt til at bruge en CD, og det var der ikke inkluderet på den her computer, så derfor var jeg nødt til selv at brænde den ud, og der skulle man bruge 5 CD'er, eller faktisk 5 DVD'er, for at brænde det ud, og jeg tror jeg brugte over 10 DVD'er, bare for at finde ud af, okay, det fungerer slet ikke, og man måtte slet ikke gøre noget i mellemtiden overhovedet, men, og det var virkelig besværligt, så jeg gav den til, ekspertbutikken, hvor de så brændte den ned på 5 DVD'er, og jeg må indrømme, det er virkelig utilfreds med, altså det er lidt åndssvagt at brænde 5 DVD'er bare for at lave backup af det hele, så det er i hvert fald en virkelig nedtur for Asus computeren i hvert fald, den her, den gamle nu var 20 gange bedre i hvert fald.
Og den skulle sagtens installere Ubuntu i hvert fald. Det havde den ingen problemer med, og Ubuntu den er faktisk hurtigere end Windowsen her. Og en anden ting, det er også, at når jeg skal tænde for computeren, hver gang jeg kommer ind på en Windows skrivebord, så lægger den i de første, jeg ved ikke hvor mange minutter, jeg tror det er 2 minutter eller sådan noget, hvor at den kommer at blive pludselig. Men der kommer lige en hurtig video lige om lidt, hvor I kan se den. Lad os tage tilbage til, hun hedder internet i hvert fald. Og som I så før, så fungerer den slet ikke, altså. Og jeg ved ikke, hvad den gør. Det gør den hver gang, det her. Så det har jeg problemer med. Det er også en, jeg ved ikke, om det er, det er en Windows-ting, eller om det er på grund af, at der er installeret så mange Asus-programmer på computeren, så den tager alt for meget plads, eller det er på grund af selve Windows 7-temaet. Men det tror jeg ikke, det er. Jeg tror ikke, det er Windows 7-temaet, fordi jeg havde også ændret den til en gamle tema, som stadigvæk fungerede. Så jeg tror, det er på grund af alle de der Asus-programmer, der som er installeret på computeren her. Og jeg kan ikke slette dem, fordi jeg har søgt lidt på internettet, og hvis jeg sletter dem, så går det bare i stå. Og det er ikke en god idé at gøre det. Men det kan sagtens køre de forskellige videoer her i hvert fald. Og i de højeste opløsninger. Og lyden den kommer fint ud til mig. Jeg ved ikke, om I kan høre det, men det kommer fint ud i hvert fald. Og man kan også gå ind på og så spille lidt spil, uden at det lagger alt for meget i det spil, den her Blitzkrieg. Sådan der. Men som I kan høre, så virker lyden fint nok, og det hele er godt nok. Vi kan lige spille et spil her, og den er hurtig nok. Det kan sagtens tage Team Fortress 2, hvis det skulle være, eller nogle andre gratis spil, der er på internettet. Og en af de ting, som jeg regner med, den ikke kan tage, det er, nu her. Wow, det kan ikke tage wow i højeste opløsning og alt sådan noget der. Så derfor så tror jeg, at det er en god idé, at bruge det. Det er ikke en spillecomputer, det her. Det skal lige siges i hvert fald. Det er det ikke. Sådan der. Bare så I ved det, så er det ikke en spillecomputer. Men den fungerer fint nok i hvert fald, og den kan sagtens køre til F2, så der er ingen problemer der. Skal igennem der. Og lad os lige gå væk fra den. Fordi nu kan jeg lige. Det kan også køre de tungeste programmer, for eksempel Virtual DJ. Eller det er ikke en tung program, men den kan godt køre nogle programmer, som er tunge i det. For eksempel det her. Og man kan se, at CPU'en den kører lidt meget her. Men det er på grund af, at jeg kører Cam Studio her ved siden af. Men det plejer altid at være hernede ved omkring de 2-3 stykker i hvert fald. Og som I kan høre, så virker lyden fint nok. Thank you.
Ja, som man kan høre, så fungerer det fint nok. Men lad mig lige fortælle jer noget lidt generelt omkring den, hvad jeg synes om det i hvert fald. Altså, jeg synes, det er en god computer, altså til at bruge som en almindelig studiecomputer. Man kan godt køre programmer i den, som er okay gode, og det lagger ikke så meget. Og man kan godt køre spil på den, altså for eksempel Team Fortress 2, som jeg sagde før. Og det kan også spille online-spil på grund af grafikkortet og i3-kåren. Så jeg synes, det er en fin computer at have, men det der er bummert i det her, det er så, at man skal brænde 5 DVD'er, før man kan lave backup af det. Og det var en fuldstændig fresh restart, jeg havde lavet, eller fresh installering, jeg havde lavet. Og jeg skulle brænde 5 DVD'er, det var virkelig åndssvagt, synes jeg. Så ja, det var stuelig en bummert, og så var der også, at der er ikke Bluetooth i den. Det havde jeg regnet med, der var. Det var også lidt skuffet over. Og så lægger den lidt så i selve interface. Men igen, til omkring de 4.000 i pris, så er den vel overkommelig, synes jeg. Men i hvert fald, hvis man skulle give den en eller anden stjerne, så ville jeg give den 3 ud af 5, tror jeg. Altså, det er ikke en kæmpe sej computer, som kan alt, eller det er heller ikke en virkelig ren computer, som kan intet. Altså, det er sådan en mellemting-agtigt. Men jeg er i hvert fald tilfreds med den, og jeg kan stadig lave video med den, som I kan se jo på, den her, på de her videoer, jeg laver. Så jeg kunne også installere Ubuntu styresystemet på den, så den kan sagtens klare de store ting, hvis det skulle være. Men i hvert fald, det var min vurdering af det, så nu kan I skrive, hvad I synes om det. Så vi ses. Peace!